Jo, hvad så sammen, og velkommen til denne video her. Som I kan se på titlen, så har jeg foretaget et meget dyrt køb. Det har jeg ikke endnu. Jeg skal det i morgen. Jeg skal til København her i morgen tidlig klokken 7, tror jeg det er. Der flyver vi, fordi at jeg skal over hente mit allerførste ur. Eller ikke mit allerførste ur som sådan. Jeg har jo et Apple Watch endnu, men altså mit allerførste, kan man sige. Mærkeur, dyreur, samleur, kan man godt kalde det. Jeg har valgt at så købe et Rolex. Grunden til at lave en video her, det er ikke fordi at jeg skal ud og vise smart eller gøre alt muligt andet. Det er fordi jeg egentlig synes det kunne være interessant at vise den her købsproces, fordi hvis jeg på dansk YouTube, så er der ikke rigtig så meget indhold omkring ure, men jeg ved, der er rigtig mange, der går op i det, specielt unge mænd, fordi jeg har snakket i nogle tidlige videoer fra omkring lidt over et år siden, hvor der var, at jeg kiggede på, jeg tror, det var Datejust Rolex, som jeg synes egentlig var sådan meget fedt, og ligesom også nogenlunde til at købe, fordi på det tidspunkt var markedet også helt vildt. Det har svinget rigtig meget, og lige nu er det stadig også rigtig højt op, men jeg synes, det kom ned til et punkt, hvor det sådan virker lidt mere realistisk det hele. Det ur, jeg skal have fat i, det er et 127-110 BLRO, som mange kendetegner ved navnet Pepsi. Og grunden til, at det ligesom hedder Pepsi, det er fordi, det har de her, det her ikoniske blå og røde design, som jeg synes er genialt. Det synes jeg har lidt charme. Sjovt. Samt, at det også er en sjov investering. Der er mange, der køber ure for at ligesom bare købe dem helt for ny, med bankboks, vente en masse år, og så stiger det i pris. Det kan være en investering. Det kan også være noget, der ligesom bare giver en livsglæde. Nu for eksempel har jeg en masse Counter-Strike skins, som jeg også har solgt for at få råd til ure her. Det er ikke fordi, jeg bare har lavet penge, men jeg har sparet en masse penge op ved at for eksempel bruge billigt i en lejlighed, købe nogle Counter-Strike skins, som så også har været steget i pris, som jeg så har solgt for ligesom købe det ur her også. Når jeg købte det ur her, så er jeg rimelig broke. Det er fordi jeg har valgt at så sælge nogle skins og så tage lidt af min opsparing og så ligesom vælge at bruge på det her, fordi at jeg synes det kunne være fedt. Og nu må jeg se om det er noget jeg godt kan lide. Det er 140.000 jeg skal give for det, hvilket er fucking mange penge. At tage betragtning af resale-prisen og PT, så får jeg en god nok deal at købe det hos en autoriseret forhandler, eller ikke en Rolex forhandler, men altså en der reseller ure, som de køber fra det grå marked, og så har de ligesom deres garanti på, fordi det er en privat sælger, de har et APS, det er et firma. Jeg tror det ligger inde i København eller et sted. De har et firma og en butik man går ind i, og det er lidt bedre, fordi så kan jeg ligesom også vise at jeg har købt det fra en dansk forhandler, samt at ligesom at jeg har også noget garanti derfra, men Rolex ure, de holder rimelig længe. Så det er ikke fordi jeg får brug for den der 2 års garanti at få med nødvendigvis. Men så har jeg den i hvert fald, og det er lækkert. Jeg skal ikke betale meget mere ekstra for det i forhold til hvis man nu det fra et privat marked. Jeg tror at det billigste jeg fandt privat, det var 137 har jeg fået tilbudt, og jeg skal betale 140 for det her. Så det tænker jeg lige, det var det værd at give 3000 ekstra for, også fordi det er ret dyrt, og man skal have det forhåbentlig lang tid. Så der skulle gerne alting være på plads, ikke? Og hvis det gerne skal kunne sælges en dag, er det nok nemmere at sælge med en masse papir til. Det var en lidt forhistorien til det. Det her klokken er lige nu 21. Det er fredag. Jeg skal derover i morgen lørdag for at hente det, og jeg glæder mig rigtig meget. Jeg får lov til at filme derinde også, hvilket er rigtig nice, og jeg håber de er cool derinde, fordi så kan det også være at de kan komme med på videoen. Gerne skriv ned under i kommentarfeltet om I har nogle fede ure derhjemme, eller om jeres far har eller et eller andet den stil. Jeg vil gerne tænke mig med om det. Jeg synes det er faktisk interessant. Jeg synes det er en sjovere investering i forhold til at investere i aktier eller noget andet. Det burde jeg nok gøre, men jeg vil også gerne investere noget som jeg synes der er sjovt, og som noget jeg ligesom får lidt livsglæde af i hverdagen. Så ved man kigger ned på noget, man siger dem noget man har arbejdet for, man er glad for at man passer på det, sådan noget der. Det er en investering jeg laver nu. Det kan være at jeg sælger det om nogle måneder, fordi jeg synes det ikke lige mig. Det er måske for dyrt at løbe rundt med. Det kan også være at købe et billigt ur. Det kan også være at finde ud af ur der slet ikke er mig. Det finder ud af når jeg snakker en del. Lad os komme til København. Jeg har lige været inde og handle en bitte vand ind i Rema. Man kan sjovt nok ikke have væske med når man flyver, så jeg skal op og træne nu her, så jeg skal have en lille dunk vand. Jeg plejer bare lige at købe sådan en plastik drikkedunk. De holder sgu meget 100. Jeg er landet. Klokken er 8:30 nu. Jeg har et møde her klokken 11 sammen med mit management. På en lørdag endda. Totalt usædvanligt. Lad os få en god træning i hus. Det var den træning. Jeg har lige været 4-5 dage i London, så jeg skulle lige få trænet den nu her. Så det er godt nok lige at køre en masse igennem. Jeg begynder at køre sådan noget kun 2-3 træninger om ugen, for jeg kan simpelthen ikke nå mere. Så er man ligesom for at komme igennem det meste. Helst gerne 2 gange om ugen. Udover benene, kan man nøjes med en gang. Jeg skal mødes med Skins, fordi at, jeg har en projekt til, om jeg skulle hente i Aalborg. Fordi at den kunne man kun få der åbenbart. Og skal jeg også lige med ind og se den nye skive. Kæft, jeg glæder mig. Vi har fået skins på besøg, og det var det Paul. Paul Vendland, ja. Nøjes. Tænk på det. Kæft, man. Vi har lige mødtes en gang. Se her, der har vi den. Kan vi lige få den helt tæt på? Den er så fin. Fra 18.12.2020. Der har været der var lidt forskel på dem gennem tiden. Han jo ændret sig. Men jeg synes, med jubilee-længden, jeg synes, at den er simpelthen så små. De kalder jo den der for Batman med Oyster, ja. Og så jubilee for Batgirl. Ja. Så det skulle også være lidt feminin, men det synes jeg slet ikke. Nej, det er den ikke. Men jeg synes, at den får et lidt finere look, og den har lidt sportier look. Ja, jeg synes, det er mere elegant. Det er et koncert, ja. Jeg synes, Oyster den passer mere, hvis du har sådan en rigtig 100 plus kilo bred direktørhånd. Ja, jeg fortæller en ting. De unge mennesker vil have med jubilee. De ældre med Oyster. Præcis. Det ser vi. Jeg kunne ikke have sagt det bedre. Nej, ja, det ser vi rigtig meget. Jeg troede også, at det bliver alt for stort. Det er også derfor, jeg kiggede efter de der Datejust, der startede med, for de så sådan lidt mindre brutal ud. Altså, uger skal prøves på. Det er den eneste måde, man finder ud af, om man kan lide, om det passer til hånden. Jeg synes ikke, den er daret for stor til dig. Overhovedet ikke. Der leder af linken. Ja, ja, måske. Spiller altså, det, så spiller det. Ellers skal du spise meget til juletår. Præcis.
Men jeg har lige været i London, der er det jo lige en time bagud. Ja, tror jeg. Ja, det er en time bagud, ja. Så der kan man jo godt lige indstille den. Ja. I stedet for, at man skal til at stille lidt ud og noget mere. Min her, det er også en gennemsæt. Det er gammeljæklet Kultra Reverse Squadron, hedder den, ikke? Og der flytter lige viseren her, ikke? Så har vi to tidszoner, ikke? Og så er der AM, PM, som vi ser om nat eller dag, ikke? Men det er så et andet type ur. Hold da. What? Den snor lige rundt, så ser du værket her bagpå, ikke? Okay. Meget cool, ikke? Ja, men hvad er det funktion, at gøre sig op? Det lavede de i sin tid. Hvorfor det? I sin tid lavede man reversoren. Reversoren er også et ikonisk ur. Ja. Reversoren blev lavet i sin tid til polospillere, og der havde man bare en lukket bagkasse. Okay. Og de tog ikke det ur af, når de spillede polo, men det er en hård sport. Så den bliver beskyttet. Ja. Så de kunne smadre glas og værk osv. Ja. Så vendte man ud om, når man spillede polo, fik buller af bagkassen, gjorde ikke noget. Så når man var færdig med at spille, whoopty. Altså griner, der er sådan en fed historie der med det. Ja, jamen det giver jo god mening, ikke? Mange gode historier. Ja. Jeg har mange forskellige ure. Man giver nok ikke hånd med venstre, man skal lige have det første håndtryk der. Man laver den her, og så viser man lige hver side. Ja, ja. Ej, fedt. Hvor er det fedt, man. Vi har fået det justeret til, og overførelsen er lavet. Det var 140 jern. Og det er Skins godkendt. Køb for Skins. Godkendt af Skins. Det eneste måde at købe ure på. Vi ses. Og tak, hey. Så. Vi bliver med dig. Ja, nej, vi ses nok i næste gang. Vi prøver at få lyst til shop. Kæmpe fornøjelse. Ja, det er jo stort. Det er derfor, du har lyst til at komme ind med os. Ja, da. Men der var ligesom også, nu kender vi hinanden, og er der noget specielt med det, der du føler altid sættet forspørgsel. Så da vi skulle komme ud af butikken, og vi har sat os nede på Pasta La Pasta. Prøv at se, hvad vi har fundet i København. Mr. Balder, hvad skal du? Hvad skal jeg? Jeg skal købe et Rolex i dag. Hvad skal jeg? Coca-Cola. Jeg skal op og hen her lidt. Kæft, man skal lige se det. Det er f***ing sygt. Tag armet fra. Det er f***ing sygt. Jeg synes, det er fedt. Og med jubel i længe her. Den kan noget. Så skal du bare tage en kniv, ikke? Og så under. Og så skal den her der forstørrelsesglas af. Det gør det kun 10 gange federe. Hvorfor? Det ser sejt ud. Synes du ikke, det ser mærkeligt med det der forstørrelseslaser? Prøv at skrive i kommentaren, hvis du synes, han skal skære det der forstørrelseslaser af. Det er ikke fordi, jeg er gammel, jeg kan godt se, at jeg står. Præcis. Altså, det er jo ligesom selv et Rolex med styrke. Et plus 4 det der. Så er vi på vej tilbage til Aalborg. Jeg fik købt uret, fik spist noget frokost. Og it's good. Jeg vil tage hjem af. Og så får I lige en, kan man sige, evaluering af, hvordan oplevelsen var. Lad os komme hjem. Flyet går om en halv time. Jeg tænkte, det var passende med et glas Pepsi til urets anledning. Det er 2 uger siden, vi hentede uret nu. Som lovet, så vil jeg lige komme med den her recap her lidt tid efter, jeg har fået det, og hvad min overvejelse har været, og hvad processen har været efterfulgt af, at jeg har købt det. Det tager det her engang. Jeg har virkelig, virkelig været glad for det. Allerede nu, efter at have haft det i 2 uger, interessen for folk på stream, der har set, at jeg har fået det, der har været sygt nysgerrige familiemedlemmer, hvor man lige har været til familiearrangementer osv., hvor det er, at folk de også har kommenteret på det og sådan noget der. Det er sjovt med den opmærksomhed, der er omkring det. Du ved, det er mere sådan en interesseret opmærksomhed om, hvad for en model er det, hvordan fik du fat i det, alt sådan noget, du ved, alt sådan noget sjovt. Det er virkelig cool. Det er lidt en anden slags opmærksomhed, hvis det er en eller anden fed bil for eksempel. Lad os nu sige, du har købt en eller anden lækker Porsche eller sådan noget. Der går man lige ud og sparker dæk, og den er fed, den er, mange heste har den, bla bla, du ved, sådan noget. Det med ure, det er sådan lidt mere, du ved, der er en lidt sjovere fortælling, og der er sådan lidt, det har lidt mere charme, synes jeg, du ved. Det er ikke så meget blær-agtigt, det er lidt mere, du ved, sådan, okay, fedt ure, nice stil, passer dig-agtigt. Det kan jeg godt lide. Så den opmærksomhed, der har været ved det, den har jeg i hvert fald haft den har der været rigeligt af. Det er med nyt. Hvad hedder det? Udover det, så skulle det selvfølgelig også forsikres. Jeg har et forsikret ur, og lige nu har jeg min forsikring med IF, som jeg har haft al min indbo ved. Den går ind under indbo. Og så har jeg også haft kontakt med Tryg og Gensidig. Og det er sådan lidt forskelligt, hvor man får den forsikret hen. Fordi for Gensidig for eksempel, de gider ikke at forsikre den pris, som jeg har givet. 140.000 har givet for det. De vil gerne forsikre vejledende pris, som er, hvis du går ned til klarlån, så koster den ca. 90.000, 80.000. Men det kan jeg selvfølgelig ikke få den til, og det kan forsikringen heller ikke få det til, fordi at det er ikke så nemt at få fat i, man skal være på en lang liste. Så det var jo ikke nogen interesse, fordi så hvis jeg skulle ud og have et nyt, så ville jeg miste 50.000, fordi jeg selv skulle punge 50.000 ud ekstra for at få fat i et main til. Det gav det ikke så godt. Så ringede det Tryg, og de gav sådan set godt at dække op til 163.000, tror jeg, fra næste år af. Så der kunne jeg også godt få den dækket nice. Og så faktisk også ved IF, som jeg har selv i forvejen, der kunne de allerede dække i forvejen med min nuværende indbo. Så var det så med hele indbosummen, så ville de kunne dække per genstand op til det der 160.000 cirka. Så jeg tror fortsat, at jeg er ved IF lige nu. Det skal jeg lige helt styr på, men det skal man styre på, når man har sådan en dyr uge her, fordi hvis der er nogen, der kommer og laver indbrud, laver knæk, så skal det ikke sjovt for det taget. Og det gælder også, hvis jeg nu bliver overfaldet i byen. Lad os nu sige, at jeg så glemmer det, så er der ikke så meget at gøre der. Så er det bare mig, der er en idiot. Men derimod, så skal I så huske at sørge for, at hvis I køber et dyrt ur, forsikring, få styr på det med det samme, fordi jeg kunne slet ikke, bro, jeg passede på det her som en lille basse de første dage, jeg fik det, fordi jeg var så utryg ved at bare have det. Men det er gået væk nu. Efter 2 uger, så synes jeg ikke, det er så slemt at så løbe rundt med det.
og jeg har ikke været så meget i byen med det og så videre. Jeg var lige en gang at tjekke byen ud, men du ved, man skal heller ikke lade ud at styre, hvor man går hen, fordi så kan man lige så godt lade det blive hjemmeagtigt. Og selv hvis man så lader det blive hjemme, så skal man heller ikke være nøje over, om der så kommer indbrud, at der er større chance for det. Der er selvfølgelig højere risiko ved mig, fordi at jeg er YouTuber, jeg er offentlig person, så hvis mange mennesker ved, at jeg ejer det ur her nu, så er det selvfølgelig en risiko, men jeg opbevarer det rimelig sikkert, og jeg har det med mig rundt, så det kommer til at... Jeg tager lige nogle ekstra forbeholdsregler for at undgå en eventuel fare der. Plus jeg bor i et lejlighedskompleks, så det er også lidt sværere, end hvis det nu var et rode på et vindue nede på stueetagen, ikke? Forsikring, opmærksomhed, det er mega lækkert. Hvad er der ellers at sige om det? Jo, jeg synes historien det her med, du ved, at det er et pilotur, det her med, at der er to tidszoner på, jeg synes det er sjovt også. Nu har jeg været i USA for eksempel her i sommers, så det var, du ved, et genialt ur med der, fordi der lander man lige i en anden tidszone, så skal man ikke til at stille det hele tiden. I forhold til datoskiven der, den har jeg ikke lige lagt så meget med, fordi vi synes sjovt nok ikke noget der til endnu, men du ved, kan forskel på 30-31, det tror jeg ikke den kan, så der skal vi lige sætte den dag frem. Men ja, jeg er sgu blevet pisseglad for uret. Er det her mit eneste ur, jeg kommer til at få? Højst sandsynligt ikke. Ideen om at få flere uger, den ligger der, men ikke sådan, den gør ser det ud lige nu, fordi at der er jeg sgu rimelig broke lige nu. Til at skulle købe noget mere. Og det er også mere, du ved, en for sjov investering. Jeg køber det ikke med hensigt på, at det skal stige i pris overhovedet. Jeg vil selvfølgelig gerne have, hvis jeg nogle dage skal af med det, fordi jeg skal et andet uger, så vil jeg gerne ikke tabe 20.000 på det. Jeg vil hellere gerne måske lige tjene lidt på det, taget med inflation i betragtning også. Ellers så bare, så det går i nul, ikke? Så jeg bare kan få det et andet lækkert ur, jeg gerne vil gå med. Uger, de skal gås med. Så næste mission der er nok at blive skrevet op et sted. Klarlån. Klikgård, et eller andet, og så få mulighed for at købe nogle andre uger til normal pris. Nu er det første uge her, det skulle gerne holde markedsværdien, men jeg kunne blive skrevet op et eller andet sted, og så forhåbentlig få et par uger, eller få et uger igen om nogle år. Det kunne være meget nice. Hvis I gerne vil se mere content omkring sådan nogle hyggeinvesteringer her, uger og sådan noget der, så kan I skrive noget ned i kommentarfeltet. Det er i hvert fald en ny hobby, jeg er kommet i gang med, så lad os se, hvor lang tid det holder. I hvert fald tak fordi I så med en video her, så håber jeg, at I ses i min næste, og så håber jeg også, at I har en god juleferie, og så skal I også huske at tjekke min indsamling ud, fordi hvis I går under videoen her, så er der et indsamlingslink, jeg samler nemlig lige nu ind til Psykiatrifonden. Vi har lavet sammen 100.000 ind, hvor jeg er op til det her. Vi samlede 70.000 ind i går på en dag. Det var fuldstændig crazy. Så hop ned og tjek det ud ned under linket her. I hvert fald ses i min næste video. Og hvis vi ikke ses i nytår, det gør vi. Jeg tænker, der skal nytårstale ud. Men i hvert fald god jul og godt nytår. Vi ses.